Er forholdet sandt eller falsk, at 3 12 dele er lige med 5 over 35? Vi skal altså undersøge, om de to brygger er ens. Den nemmeste måde er at forkorte dem begge mest muligt og se, om det bliver den samme bryg på begge sider af lighedstegnet. Vi starter med 3 12 dele. Vi har 3 over 12, og her kan både tæller og nævner divideres med 3. Lad os dividere med 3. Vi dividerer tælleren med 3, og vi dividerer nævneren med 3. 3 divideret med 3 er 1, og 12 divideret med 3 er 4. Så 3 tolvte dele er det samme som en 4. del. Lad os gøre det samme med 5 over 35. 5 over 35, jeg har lavet lidt plads her, så vi kan dividere. Både tæller og nævner kan divideres med 5 her. Lad os dividere både tælleren og nævneren med 5. 5 divideret med 5 er 1. 35 divideret med 5 er 7. Det her er altså det samme som at sige, at en fjerdedel er lig med en syvende del. Det er helt sikkert ikke sandt, så forholdet er falskt.